Og så vil jeg gerne sige velkommen til Lis Jensen fra Vendsyssel. Goddag. Ja, dag. Jarne Kåhedon, der er flere, der har spurgt til dit ved og vel. Det vil jeg ikke gøre, fordi jeg tror, du klarer dig. Det lyder til. Men noget af det, jeg tænker på, det er, ved du hvad, op til valget, der sagde Socialdemokrater, Radikal, SF og Enhedslisten, er sådan noget som de bløde områder, altså inden for velfærden, det skal aldrig konkurrenceudsættes. Det forstår jeg så nu, at det kunne du godt som finansminister tænke at få gjort et regnestykke op på. Prøv at jeg skal lige gøre det færdigt. Når I sagde det før valget, så forstår jeg ikke, hvorfor I har behov for at bruge penge på at bestille en undersøgelse af, hvordan det virker. For jeg opfatter det lidt som om, at så har vi taget et par skridt i retning af, det kan da godt være, der er nogle penge at hente der. Skal jeg stå det på den måde? Nej, det skal du ikke. Det skal du slet ikke. Men jeg tror også, du ved, hvordan tingene er i dag. Altså, sådan frit efter min hukommelse, så er det allerede i dag sådan, at godt en fjerdedel af vores velfærd, den får vi faktisk leveret private. Og hvis du lige tænker efter, altså, så er der jo masser af privat velfærd, sikkert også i dit liv. Altså, når du går til læge, din praktiserende læge, han er jo ikke offentlig, han er jo privat, han driver sin egen virksomhed. Og der er det bare sådan, i den virkelighed, og derudover er der jo masser af ting, at de sådan hårde ting, der er private, altså vask og rengøring og vejvedligeholdelse osv. osv. Og der er det jo bare sådan, jeg har jo ansvar for, at det der, det fungerer godt. Og når nu det er, som det er, er det så ikke, synes du, mit ansvar som socialdemokrat at kigge på, hvordan laver man så den slags udbud på en måde, der giver den bedste kvalitet for borgerne, når man laver dem? Altså, og det jeg i hvert fald ved, og det tror jeg også, du ved, det er, at der er nogle eksempler på, at det er gået rigtig dårligt, og der er også nogle eksempler på, at det faktisk er gået godt. Og hvis vi fik, når vi udliciterer, når vi bruger udbud, så fik flere af de eksempler, hvor det gik godt, og færre af dem, hvor det gik dårligt, så var det vel det rigtige for de mennesker, der er i den anden ende af ligningen. Det, jeg tænker, Bjarne Kåhedon, det er, at det er jo rigtigt, det du siger, at det er rigtige mennesker. Det er dem, vi snakker om alle sammen. Dem, det er det nemlig også. Banker, i den ene eller den anden side. Ja. Det er rigtigt. Det er det. Men det, jeg tænker, du siger til mig nu, det er nogle selvfølger. Og der tænker jeg bare, det vidste du vel også, og Socialdemokraterne og de tre andre partier. Nu skal du jo kun stå til ansvar for dit parti. Ja, men det vidste I vel også før. Og nu får I det til at lyde, som om det er noget, der kommer ned. For det er da rigtigt. Vi har haft private skoler, og der har været vedtaget med den borgerlige regering, at de gamle, der skal have hjemmehjælp, de skal have tilbud med at vælge mellem det offentlige og det private osv. Ja. Men omvendt kan jeg da ikke forstå. Nu har jeg arbejdet i FOA i Aalborg blandt andet, og der har man lavet nogle undersøgelser, der viser, at udlicitering er en rigtig dårlig forretning. Ja. Aalborg Kommune blandt andet. Og der tænker jeg, hvorfor ikke samle nogle af de ting op, der er lavet på forhånd? Jo, det tror jeg også, du kommer til. Altså, jeg er sådan lidt ked af, at du siger, at der kommer noget ned, og jeg ved ikke hvad, fordi der er sådan set ikke noget nyt under solen i forhold til, hvad vi mener om det her. Vi mener det samme, som vi har ment hele tiden. Vi mener, at når man gør det, skal det fungere bedst muligt. Og det man gør, er, at man kigger simpelthen på, hvad er gået godt, og hvad er gået skidt. Og hvordan kunne vi måske få færre af de der tilfælde, hvor det går skidt, og flere af dem, hvor det går godt. Det synes jeg, altså, ved du hvad, det synes jeg jo, at det er ansvarligt at gøre, hvis man går op i velfærd. Fordi den anden holdning, ikke også, hvor man siger, jamen det kan jeg slet ikke have med at gøre, det må bare gå sin skæve gang. Det er da ikke i orden, når man er socialdemokrat. Men sådan som jeg hører dig, Lis Jensen, så mener du i virkeligheden, at Socialdemokraterne er blevet mere glade nu for konkurrenceudsættelse, udlicitering, hvad vi kalder det, end de var før valget? Vores synspunkt det er, at når man gør det, så skal det fungere bedst muligt. Og det kræver altså, at vi undersøger, hvad der fungerer godt og hvad der fungerer skidt. Men må jeg lige sige en ting? Ja. Bare lige en sidste ting. Selvfølgelig. Fordi nu var jeg en af dem, der var aktiv under valgkampen for at få en ny regering og en ny politik. Jeg var aktiv i vores fagforening i det, der hedder Skævkampagnen. Når vi var på gaden, og vi ringede på døren ved borgere og sagde, nu skal I høre her, nu skal I stemme på et af de tre arbejderpartier, det var det, vores fagforening anbefalede, så skal I høre, så er vi fri for mere udlicitering, mere privatisering. Ved du hvad? Jeg har svært ved at se nogle af de mennesker i øjnene, og jeg kan ikke stå til regnskab for de her ting, I laver. Det er klart, jeg ikke kan. Men jeg synes, det er svært, og jeg vil godt lige afsluttende spørge Bjarne Kåhedon, hvor let tror du, det bliver
for sådan nogen som mig, der igen vil være aktiv i valgkampen. For det kan jeg slet ikke lade være med at være på min egen sæson. Nej. Men hvor svært tror du ikke, det bliver, at vi skal ud og forsvare, når nogen de vil sige, jamen Lis for hulen, du sagde, at nu skulle vi have en arbejdervenlig regering, og nu prøver de at privatisere og løbe fra rigtig mange, for det her det er et område, Bjarne Corydon, men du må give mig ret i, at der er mange af de ting, Socialdemokraterne gik til valg på, i rent fra stærkere end 10 vilde hest kan løbe. Og der tænker jeg bare, at du er nødt til at forstå, at os, der er tæt på vælgerne, I har rigtig svært ved at gå og forsvare det, Lis Jensen. Det forstår jeg ganske udmærket. Lad os få et klart svar fra Bjarne Corydon på, hvor mange løfter I er løbet fra, og hvordan Lis Jensen skal komme tilbage i den næste valgkamp med troværdighed, Bjarne Corydon. Så synes jeg, at du skal ranke ryggen og se folk lige i øjnene. Og du skal gå op imod alt det, man siger om vores parti og vores regering, fordi man ønsker at skade den. Og det, vi lige har diskuteret dig og mig de sidste par minutter, det er jo et rigtig godt eksempel på det. Og jeg tror, hvis du vil være med i næste valgkamp, det ved jeg ikke, om du vil, men det lyder da, som om at du ikke kan lade være, så skal du ud og have en diskussion med rigtig mange mennesker om, hvordan det så er gået i Danmark. Det bliver bare rigtig svært, Bjarne Corydon, i forhold til dem, der har mistet dagpengeretten, dem, der har fået kontanthjælpen halveret, dem, der ikke får lov til at gå syge, indtil de er raske, for I også lovet at afskaffe varighedsbegrænsning på sygedagpenge. Nej, jeg vil sige, at jeg går i valgkamp, men det bliver godt nok for en mere rød politik, end den du står for. Det kan jeg love dig. Det er for godt. Jeg kan ikke forsvare det, der er sket her. Det kan det er jeg godt, du går i valgkamp. Lis Jensen, ja, tak, for, Lis Jensen, ja, tak fordi du ringede.